For at bestemme molvægten af et stof, skal man først ind og finde de forskellige atomers vægt i det periodiske system. Hvis vi skal finde molvægten af et stof, f.eks. carbon, kan man gå ind og kigge på det periodiske system, hvor der står, at et atom carbon, et C-atom, det vejer 12,01 units. Hvis vi har 12,01 gram carbon, kan vi beregne, hvor mange C-atomer det indeholder. 1 unit det svarer til 1,66 gange 10 i minus 24 gram. Man dividerer antal gram af carbon med et unit carbon, som er 12,01 unit. Det vil sige 12,01 gram divideret 12,01 unit, som er det som 12,01 gram divideret 12,01 gange 1,66 gange 10 i minus 24 gram. Det vil sige, at 12,01 gram carbon det indeholder altså 6,02 gange 10 i 23 C-atomer. Et mol carbon vejer derfor 12,01 gram. Det kan vi sige, fordi at et unit det er det samme som 1,66 gange 10 i minus 24 gram, og derfor gør det begge veje. Nu vil jeg forklare, hvad store M, lille m og n står for. Store M det består for mol per liter, lille n er stofmængden, og lille m er mængden. Sammenhængen mellem Sammenhængen mellem lille m, lille n og store m kan man kigge på ved at lave en trekant, hvor lille m står øverst, lille n står ned til venstre, og store m står til højre. Massen kan beregnes ved at gange stofmængden med mol per liter. Stofmængden kan beregnes ved at dividere massen med mol per liter, og mol per liter kan beregnes ved at dividere massen med stofmængden. Lad os nu afstemme reaktionen. Vi har AgNO3 plus K2S lig med Ag2S. For at beregne reaktionen skal vi få lige meget over på den ene side, som der er på den anden side. Ved at sige, at der er 2 Ag over på den ene side, skal vi have 2 Ag over på den anden side. Derfor sætter vi et total her. Vi har kun et N her, så der skal kun være et N her over her. Og et O3, så der skal også kun være et O3 over her. Vi har K2, og derfor skal der så også være en K2 her. Her skal vi så beregne, hvor meget Ag2S kan der dannes ud fra 17 AgNO3. For at samle det her, Ag2S er sølvsulfid, og AgNO3 er sølvnitrat. Så skal vi bestemme 17 gram ud fra AgNO3. Vi har allerede fået oplyst, at massen er 17 gram her. Så skal vi regne molen ud. Derfra så finder du så ud af, hvad Ag er. Ag er så 107 plus N, som er 14,01, plus O3, som giver 16 gange 3, fordi der er 3 O'er. Tilsammen giver det så 169,881 gram per mol. Det dividerer så med 17 gram, som så giver 0,10007 mol. Vi har lagt dem op, så koefficienterne er 2, 1, 1, 2. Fordi der er 2 AgNO3 her, og 2 KNO3 her. Vi derefter siger så 0,10007 mol divideret 2, så vi så får 0,050035 mol. Så har jeg så regnet 110,2616 gram per mol ud fra K2 plus S, som så giver 110. Og så har jeg så udregnet massen ved at sige N gange M, som så giver 5,569 gram.
Det samme så er blevet gjort her, for koefficienten er stadig 1, så den skal bare blive det samme molen her. Derfor har vi så fået sagt Ag 2 gange S, som så giver 247,8014 gram per mol. Og fundet ud af massen 12,398 ved at sige 247 gange 0,05. Fordi koefficienten er 2 heroppe, så skal vi have den som det samme her, 0,1007. Og så har vi gjort det samme, som vi har gjort lige før, med 101, ved at sige K plus N plus O gange 3, som så giver 101. Og så fik vi regnet M-massen ud igen, bare ved at sige 101 gange 0,1, som så giver 10. Men vi skulle finde ud af, hvor meget Ag2S der kan dannes ud fra 17 gram AgNO3. Som vi så har fundet ud af her, der kan dannes 12,398 gram ud fra 17 gram af AgNO3.